Ja, det er torsdag. Det er 4. Ja. Den 21. Jeg var til vejledning i dag, og fundet ud af, at vi nok skal have nogle flere vinkler på, end vi egentlig havde. Så det vil så arbejde lidt på i dag. Ja, jeg sidder og får skrevet noget mere på den hele fremlæggelse. Og så se 2 af de videoer, som Linda hun Foreslog os at se. Og Tak. så har vi noget historie indover. Yes. So no, we don't feel like we've done anything today. Med vores produkt. Har I fået lavet det i dag? Nej, vi har ikke lavet på det i dag, vi lavede på det i går. Vi lavede på det i går. Hvor langt er det noget? Vi er næsten færdige, vi mangler bare... jeg laver det færdigt i weekenden. Skal de male noget og sådan noget? Yes, så vi... Interessant. Så vi har... Så hvad laver vi i morgen? Vi skal også... I dag skal vi skrive synopsis, fordi den skal afleveres i morgen. Så den skriver vi i dag. Ja, så i morgen så skriver vi fremlæggelse og øver, og hvad vi nu får tid til. Så det... Det er det. Nu er jeg til bare arbejde. Skud i kunden. Har vi haft nogle problemer i dag? Nej, vent. Har vi haft nogle problemer i dag? Udover at Rikke faldt i søvn. Problemer section. Jeg ved ikke. Nej. Jeg har ikke sådan decideret problemer her. Peaceful and shit. Ja. See ya. Se jer.